Så er det igen tid til et nyt projekt, som gemmer sig herunder. Ikke ligesom det forrige projekt, jeg lavede, hvor jeg ikke ville fortælle i starten, så er der ikke nogen hemmelighed i det her, fordi at, det er igen en kompressor, jeg skal til at lege med. Men for en gang skyld, så går det ikke ud på, at jeg vil splitte den ad og bruge den til et eller andet totalt mærkeligt. Meningen er, at den her skal op og køre igen, og det skulle så være rimelig nemt, fordi at, den skulle ikke fejle noget. Det eneste, der egentlig er galt, men det er, at der skal et stik sættes på ledningen, og så skal der sættes en prop i enden her, og så skal der lige sådan en luftskrue her i bunden til det der kondensaftab der. Men nu når jeg skal i gang med den, så vil jeg gerne have nogle hjul sat på den, og have et håndtag sat på den, som det er nemmere at flytte rundt med. Og samtidig med, så vil jeg også prøve at lave lidt specielle ting, så der bliver sådan lidt gejl, der ikke kommer til at ligne hvilken som helst kompressor. Så det her er mit næste projekt.